Skal du lige være der? Jeg tror jeg godt. Ja, jeg kan godt komme igennem. Det tror jeg også. Det regner med. Ja, det går snart igen. Har du godt styrt? Ja, det er jeg. Og jeg fik det. Ja, jeg fik det på film. Har du stoppet? Ja. Ja, nej, det er ikke stoppet.